Hej, jeg vil hjælpe dig med at samle den her nye mini ionizer, som du har købt. Den kommer, hvor røret her ligger separat. Der ligger måske nogle slanger inde i. Så er der et låg til den, og der er et låg i den anden ende nogle gange. Men det er sådan lidt et fake, fordi den, som ser ud som denne her, jeg viser, den skal du ikke bruge lige nu. Den ligger vi lige væk, for den hører sammen med slangen her. Så ligger vi lidt væk. Udover det, så er der nogle ekstra gummiringe, og så er der sådan en ekstra adapter, du kan sætte i. Og så er der også selve mini-ionizeren her. Og hvis vi løfter den af, det er sådan et låg, der sidder ovenpå, så er der en adapter her. Så alt i alt, så er der to af dem her med to forskellige størrelser og huller. Og det betyder ikke noget, så længe du bruger glas. Fordi glasset passer ned i den begge to. Men den dag, du vælger at bruge en flaske, så er der jo forskellige størrelser på de her flaskeåbninger. Så alt efter, hvad det er for en flaske, som du bruger, så vil den passe til forskellige størrelser. Det her, det er den lille af den, der passer her, hvor den store passer til en større åbning. Og det kan se, den er for stor her. Men til en almindelig colaflaske, der er det faktisk den store, der passer. Godt. Men det der er, det er jo, at du skal bruge primært den her. Så uanset hvilken en vi vælger, sætter vi nu i. Og vi sætter glas på, og vi sætter låg på. Og det første du gør, når du får den, det er, at du sætter den til opladning. Ligesom en telefon, den skal lades fuldt op. Lige når du sætter den i, så viser den rødt, og når den og blinker, men når den viser helt rød, så er den ladet helt op. Så tager du stikket ud, hælder vand i, og så kan du trykke én gang, og så kører den i 5 minutter, eller du kan trykke to gange, så kører den 7 minutter. Og det er klart, jo længere tiden kører, jo flere antioxidanter kommer der i dit vand. Og hvis du vil måle pH-værdien, så kommer den sådan cirka op på 8,2 i pH. Så går jeg lige tilbage til det her, for det er lidt smart. Det kunsten eller det unikke i de små mini-ionizer, det er jo antioxidanterne, som bliver lavet. Og det er brint, det er gas. På engelsk hedder det hydrogen. Og det du kan gøre her, det er, at du kan putte vand i, så kan du sætte denne her på, og sætte slangen på. Og når den så står og kører, så bliver der lavet brint. Og en måde, man også kan få de her antioxidanter ind i kroppen på, det er via luft, altså via brint. Så der kan du sætte den her inhalator på, inhalatorslange på, og så kan du sådan sidde og få antioxidanterne ind. Og når den slukker, så tænder du bare igen. Og det vand, der er i her, det kan holde til, at du tænder cirka 5 gange. Der er stadigvæk brint i det. I bunden, så vil der skal sådan være en måde, at det kan komme ud på. Men her i bunden, der vil der komme en smule oxygen. Og oxygen kan så komme med en smule vand. Og i den her er der så meget lang tid siden, jeg har tømt den. Og jeg har faktisk brugt den en del. Så jeg kan godt se, at det er ikke meget, der kommer ud. Og det der er også, som jeg lige har lyst til at vise jer, det er, at i selve låget, så er der faktisk sådan en ventil. Og det er fordi, at det er gas, vi har med at gøre. Og synes du, det er sjovt at lege med, så prøv at lade den køre et par gange. Altså, hvor du trykker på den først 5 gange, og så 5 gange mere. Og så have en lighter klar. Og så lige det, du åbner, så prøv at stikke næsen væk. Hold dig væk. Så sætter du ild til, så siger det bange. Sådan et kort bang, men der er aktivitet, du er slet ikke i tvivl om, der var brint.
Og noget af det vil selvfølgelig fordampe, når du drikker, men der er stadig rigtig meget tilbage i vandet. Så selvfølgelig skal du så skynde dig lidt at drikke det. Så det er ikke meningen, du laver det og venter 100 år. Du skal altså ikke vente mere end 12 timer med at drikke det vand, du har lavet. Så vil der ikke være flere antioxidanter tilbage i det. Og derfor kan man faktisk ikke købe det på flaske. Fordi ellers ville jeg have det, vi havde gjort, så havde vi solgt det på flaske. Men sådan er det. Det skal være frisk, og du kan som sagt inhalere og drikke det. Jeg håber, det har givet en forklaring, så du kan komme i gang. Alt det bedste til dig.